Hej. Hej. Altså, hvis du kan introducere. Ja, så er det... Mit navn er Johannes Lippe. Jeg er i valgkampen på Østerbro, hvor jeg stiller op for det radikale venstre. Vi er her på Østerfælletorv. Det er efterhånden ved at være lidt koldt. Selvom klokken kun er 6, det blæser, og folk har travlt med at komme hjem til fredag aften. Men vi er her i morgen formiddag igen, og vi er her næste fredag. Og det vil jeg gerne gøre lidt reklame for. På fredag holder vi et møde her på Østerfælletorv i Café Alvira. Christina Antorini, Helle Sjelle og undertegnede vil diskutere valgkampens hovedtemaer, og der skulle vi jo gerne være oppe i allerhøjeste gear kun 5 dage før valget, så jeg vil virkelig opfordre jer til at komme på Café Elvira Østerfælletorv næste fredag den 9. november. Den 9. november? Ja, 9. november. Alright. Og det er så, at vi kalder det et ABC-møde, hvor vi skal se, om de tre partier har noget at sige til hinanden, har en samarbejdsmulighed. Okay. Kan du fortælle, hvad du har lavet de sidste par dage, for eksempel? De sidste par dage har jeg siddet i onsdagsvej i København og lagt strategi med min bestyrelse. Jeg indspillede en række videoer til min hjemmeside, og jeg oprettede en blog på Urban, som allerede er blevet bragt i Urban i dag i øvrigt. Og jeg har så i øvrigt siddet ved min computer. Jeg fører meget valgkamp fra computeren af, fordi det at være kandidat i København er lidt specielt, fordi jeg har ikke så mange møder. Det kan godt være, at topkandidaterne har mange møder herovre, men er man bare lidt ikke topkandidat, ja, så er der faktisk ikke så mange møder i København. Nej. Så det er ude på gaden, det er hjem til computeren, valgkampen må stå her, ja, i København. Kan man også selv improvisere nogle valg, som debatter? Kan man selv ringe til nogen og sige, vi har prøvet at lave en debat. Vi har lavet den her debat på Café Alvira. Jeg har spurgt den lokale kandidat Asmar Abdolle, om hun havde lyst til at diskutere, ja, med mig. Jeg har jo meget stor interesse i noget af de problematikker, hun har beskæftiget sig med, og som hun bliver beskyldt for at beskæftige sig med, men hun var ikke interesseret. Hun var, som det hedder, meget selektiv i sin måde at holde møder på. Okay. Det er lidt skuffet over, for jeg ville gerne have haft et møde med hende, hvor vi kunne have talt om integration og rollemodeller og sådan nogle ting, som, ja, jeg også, da jeg var kirkeminister, gik meget op i, og da jeg var medlem af integrationsudvalget, regeringens integrationsudvalg, gik meget op i de ting. Kunne du fortælle lidt om Asmar, hvad der foregår her? Er det skadet i venstrefløjen, eller hvordan er det? Hvad er det, der sker? Vi må konstatere, at venstrefløjen har det skadet, fordi med nogle af de holdninger, hun har givet udtryk for, er jo ret usædvanlige på venstrefløjen. Fordi nok er hun ikke interesseret i at snakke om religion, men hendes tørklæde er på en eller anden måde et symbol, som ikke er traditionelt på venstrefløjen. Det skal hun ikke, det synes jeg er fint nok. Altså, det respekterer jeg hende for, det har jeg for så vidt ikke noget problem med. Jeg synes, det kunne være interessant at spørge hende og tage en diskussion om, hun tror, at den insisterende på tørklæde for eksempel er fremme integrationen. Tal med hende om, hvordan sikrer vi, at de unge kvinder i indvandrermiljøet, de får en uddannelse, sikrer dem ligestilling i Danmark. I det hele taget, hvordan sikrer vi en bedre integration i det her land? Det synes jeg er rigtig vigtigt at snakke med hende om. Hvad med ligestilling i andre lande? Hvad med ligestilling for eksempel kvinder i Iran? Eller, ja. Er det også et problem, man kan diskutere? Jeg synes ikke, vi skal diskutere det med Asmar. Ja. Det synes jeg ikke er fair. Det er ikke hendes, ansvar. Det er ikke det, hun bekymrer. Nej, jeg synes ikke, hun skal... Jeg tolker ikke hende som en, der ikke går ind for ligestilling. Det tror jeg for så vidt bestemt, hun gør. Hele tørklæde-diskussionen er i øvrigt, synes jeg, i vid udstrækning lidt forvredet. Fordi det er jo korrekt, at tørklædet har sådan en dobbeltfunktion. Det ved man også i Tyrkiet. Der er der også nogen, der opfatter det nærmest som en frihedsrettighed at gå med tørklædet. Og det kan jeg jo se på Asmar, at hun næsten også drejer det over til, at det nærmest er en frihedsrettighed, at hun vil have lov til at have det tørklæde på. Og lad hende have det tørklæde på. Skal jeg være helt ærlig, så synes jeg... Jeg synes, det er noget pjat. Altså, hvorfor gå med tørklæde i Danmark, hvis man ikke fryser? Men, ja, præcis. Men, hvis der er meget sol. Men eller hvad? Det er altså sige. Nogen, der har valgt, og det respekterer jeg så, at de har valgt. Ja. Men jeg synes ikke, det er fornuftigt. Jeg tror heller ikke, det fremmer integrationen. Og som jeg er orienteret, så er det faktisk heller ikke noget, som Koranen kræver. Det er til fortolkning i Koranen. Og så kan jeg slet ikke forstå det. Min Guds opfattelse er helt klart den, som selvfølgelig ikke deles af muslimer, men at en alt elskende Gud vil nok kunne leve med, at man, når man er i en kultur, der ikke bruger tørklæder, så har man ikke tørklæder på. Alright. Men Margrethe Vestager, hun går også altid rundt med tørklæder, men det er bare rundt om halsen. Ja, hun har et rundt halsen. Det er formodentlig, fordi hun har ondt i halsen indimellem. Hun skal passe på sin svage hals. Det skal man jo under sådan en valgkamp her. Ikke mindst, når man står herude i kulden, hvor det er rigtig koldt og slemt. Alright. Tak for det. Du klipper